Velkommen til dig, Chris Silling, som er nyttig bruger af NemID og MobilePay. Tak. Hvad er NemID? NemID det er sådan et slags kort her, man får udleveret. Man får sendt det med posten. Og så med det her kort, der står nogle forskellige koder, som man kan bruge på de forskellige sider, når for eksempel du skal betale nogle ting, hvis du køber tøj eller noget sin og tjekke din netbank. Er det nødvendigt at have NemID for en normal borger? Ja, det synes jeg, fordi der er meget sikkerhed over det. Så hvis der er nogen, der prøver at bruge dit kort, så skal de for det meste altid bruge din NemID også. Nå, så det er lidt ligesom sådan en sikkerhedsmåde for at komme ind på. Det vil jeg sige. Okay. Og så er du også lidt et ekspert i MobilePay. Ja. Hvad er det? MobilePay det er sådan noget, der foregår over din telefon. Så kan du skrive et nummer, for eksempel dit nummer, og så kan jeg overføre 100 kroner til dig via dit telefonnummer. Hvis du altså opretter en MobilePay. Det var smart. Altså, er det noget, du tror vil komme til at bruges mere i fremtiden? Nu er det jo noget, der næsten lige er... Ja, jeg tror, det vil vokse rimelig meget, fordi det er en super nem måde at betale på. Fordi man bare lige skal lave et slide, og så er du selv penge. I stedet for, at man skal stå og indtaste koder og bruge for eksempel dit NemID. Hvad synes du personligt om det? Er det noget, du tror, at... MobilePay eller NemID? MobilePay. Ja, jeg tror, det bliver godt. Der er, der er fremtiden. Ja. Tusind tak, fordi du kom. Jamen, det var så lidt. Så fucking